gå lige ud og fange fisk, så er det altså rigtig godt, at man er rigtig hurtig og smidig på samme tid nede i vandet. Og det vil Helena gerne vise, hvor hurtig og smidig man kan være nede i vandet. Hun skal nemlig ud og hente nogle ringe. Og prøv at lægge godt mærke til, hvordan hun tager de her ringe. De tager nemlig ikke rundt om bunden, eller i bunden, men i stedet for rundt om halsen. Ej. Det var flot. Ej, hvor er det dygtig. Så tror jeg, det bliver tid til, at vi skal ud og lave nogle spring. Det er sådan, at simplerne de kan lave nogle utrolige flotte spring med hjælp fra deres 2 store forløber, som de bruger til at spare på. Og deres 2 store forløber, dem bruger de også som bror. Ej, hvor er det dygtig. De hjælper dem simpelthen, de her bagløber hjælper simpelthen med retningen, når de skal springe. Det Bubber kommer igen. Kom. Det er sådan, at ude i naturen, der har simplerne 2 fjender. Den ene der er svensker, og det andet det er dyr, som både Bubber og Helena kan finde ud af efter det. Og så skal vi prøve at se, om I kan se, hvad det er for et dyr. Er der nogen, der kan se, hvad det er for et dyr? Det er nemlig rigtigt. Det er nemlig et haj. De store hvide hajer kan nemlig rigtig godt lide at spise søbjørn. Og Bubber han er også god til at se helt andre dyr. Er der nogen, der kan se, hvad det her er for et dyr? Det er en strandet hval.